Jeg er, lige så glad for den her, som hvis jeg fik en 911 Porsche. Altså, det er bare lige for at sige, hvor stor gaven. Hej og velkommen tilbage på YouTube-kanalen. Der sker mange ting lige nu. En ting, Nina og jeg er i gang med at flytte, men mere om det i en senere video. En anden ting er, jeg har fået en firmabil. Den skal vi lige kigge lidt på i dag. Det er rimelig vanvittigt lige nu. Alt i lejligheden sejler fuldstændigt, og vi er ved at pakke ned for fuld oplæsning, samtidig med, at jeg har produktioner, der ligger og skal laves. Hvad er herovre? Her? Nå, inden jeg lige viser bilen, så tror jeg lige, vi skal have den i en vaskehal, fordi... ja, lad mig sige sådan her. Den bliver brugt. Den bliver rigtig meget brugt, den her bil. Nå, hvad for en skal vi have her? Okay. Faktisk en af de ting, som har været mest angstprovokerende ved at få en varebil. Det har faktisk været det her med at forstå, hvordan reglerne egentlig er. Fordi der er faktisk nogle ret hardcore regler omkring det her med varebiler. Og egentlig til at starte med, så var jeg faktisk ret afskrænket. Altså jeg turde faktisk nærmest ikke at investere i en varebil, for jeg kunne ikke overskue reglerne. Det var så lige indtil jeg ringede til min revisor, og han så bare forklarede mig, hvordan tingene hænger sammen. Altså helt konkret, jeg har jo valgt en bil på helt gule plader, og det er jo fordi, vi har en privat bil, når vi skal køre privat. Så når jeg er ude og lave arbejde, om det er min YouTube-kanal her, eller om det er med MT Head Production, så er alt sammen jo arbejde. Og jeg kører overhovedet ikke i min varebil privat. Men hvis man skal køre i den privat, så kan man købe sådan noget, der hedder dagsbilletter. Og dagsbilletterne, dem har man 25 af om året. Og så må du køre fuldstændig privat, som du har lyst til den. I må skrive i kommentarfeltet, hvis jeg skal lave sådan en fuldstændig uddybende video omkring hele det her varebilskøb her, så vil jeg rigtig gerne gøre det. Fordi den her video i dag, den handler bare mere om, at jeg gerne vil vise jer, hvor fed den her varebil den er. Jeg er lige så glad for den her, som hvis jeg fik en 911 Porsche. Altså, det er bare lige for at sige, hvor stoked jeg er over det. Så er der altså kaffe og fucker juice her. Og så tror jeg, det vil være tid til, at I skal se, hvad det er for en bil, jeg har købt. Det er en Mercedes Vito 114 lang med 136 ponyer, som de siger oppe på High on Cars. Og jeg er så stoked over det. Jeg tror seriøst ikke, du forstår, hvor meget jeg har manglet et varerum, når jeg har været ude på optagelser. For jeg har kørt rundt i en stationcar, en Renault Clio, siden 2017. Og der må jeg bare sådan sige, der er ikke mere plads i Clio'en. Altså, den kunne ikke have mere grej ind i sig. Men i den her, der er der altså plads til, at man kan vokse en hel del som virksomhed. Sådan lige umiddelbart her, så ser det måske ikke ud af særlig meget, fordi der ikke er kommet beklædning på endnu. Der er ikke kommet min reol, som jeg har bestilt, er heller ikke kommet ind i bilen endnu. Men jeg har sådan lidt tænkt mig i den her video her, at ligesom tage jer med på hele den her rejse her. Fordi lige nu, der sidder det hele spændt fast med sådan nogle klemmer. Eller sådan nogle som dem her, nede i gulvet i de her øjer, der sidder. Bilen, den er født med de her plader i siden her, og det er egentlig bare noget fra fabrikken. Og det er jeg sgu ikke helt tilfreds med, så der kommer beklædning i hele vejen op her. Vist nok også en lille smule i loftet på alle sider, alle døre. Og så er der det her gulv i, som er en del af det der hedder cargo-pakken ved Mercedes. Så kommer selvfølgelig også beklædning i dørene her. Allerede nu har jeg brugt bilen på, jeg tror, 6 produktioner, og det har bare været en game changer at kunne have plads til det hele. Jeg sidder i varebilen nu, i Vitoen. Jeg kender at have lavet indretning om i min bil heromme bagi. Jeg har fået en hylde, en reol leveret, og den her, den skal monteres over på væggen derovre. Det glæder jeg mig enormt meget til. Så det skal jeg ned og gøre nu. Thank you.
spole tiden cirka 3,5 uge frem. Og jeg sidder her i min Mercedes Vito, som jeg faktisk har fået indrettet mig ret så godt i. Jeg synes, vi skal starte med kabinen, fordi jeg har faktisk fundet nogle ret smarte ting. Den ene ting er sådan en rygsæk til passagersædet i midten, hvor man simpelthen kan have, altså du ved, man kan lige have en vandflaske, man kan have sin kaffekop, lige en deodorant, altid vigtigt, kuglepen, læbepomad, alle de der sådan ting, som bare er essentielle, når man er ude og lave opgaver, eller i det hele taget bare er på et roadtrip med business. For hvis du nogensinde har kørt i en bil, så ved man bare, at gulvet på passagersædet altid bliver fuldstændig trashed med ting. Jamen, og selvfølgelig den obligatoriske iPhone-holder, og du tænker måske, jamen Anders, er der ikke både CarPlay og Android og Auto og alle sådan ting i den her Mercedes? Og jo, der er CarPlay og der er Android og Auto og alle de der meget, meget smarte, fancy ting. Men de gode folk ved Mercedes i Danmark har simpelthen solgt mig en helt ny Mercedes Vito med en defekt radio. Så den får jeg så lige skiftet, men alt er jo i backorder på grund af supply chain, og de kan ikke lave chips nok til, jamen, alt. Så jeg kører rundt med en defekt radio, hvor CarPlay nogle gange virker, andre gange virker det ikke. Så derfor har jeg købt en iPhone-holder, så jeg rent faktisk kan bruge min radio. Fordi Bluetooth'en virker åbenbart fint nok, men CarPlay og alt det andet smarte virker overhovedet ikke. Det er en lille smule noller i en helt ny bil, hvis du spørger mig. Men de har lovet at fikse det. En af de vigtigste ting for mig, det er, at jeg kunne få alt mit grej med på én gang. Og samtidig have plads til en hel masse ekstra ting. Jeg har plads til mine tre Pelican-kasser, og så bag mig her, der har jeg reolen, som er en, jeg tror det hedder en work solution. Okay, som I kan se, det her, det er standardkonfigurationen her i varmevognen. Pelican-kasserne på gulvet, alle mine accessories op på hylden, lys, stativer, alle de her ting her, de er heroppe på hylden. Pelican-kasserne her, de er sat fast med sådan nogle, jeg ved simpelthen ikke, hvad de hedder. Spændere, og de er sådan nogle, de er købt i Harald Nyborg til 30 kroner eller sådan noget, så det er sgu ikke noget fancy shit. Og der løsner man bare. Og så når man skal ud på optagelse, så ruller man bare Pelican-kassen ud, bum bum, afsted. Og så bliver de som regel rullet ud på den her. Og jeg har sådan en rock'n'roller vogn her. Det er overhovedet ikke noget fancy, men super nem at arbejde med. Op på ryggen, og så trækker man lige ud, ned med dig, og så ellers bare med Pelican-kasserne. Åh ja, det er fedt! Og så stabler man ellers bare, og så slipper man. Og så kører man sit grej. Kæft, det er ujævnt det her. Så kører man sit grej ind på optagelse. Det her, det er så guddommeligt. I fatter ikke, hvor stor en hjælp det er at både have vogn og have varevogn i forhold til, at jeg slæber så meget grej frem og tilbage ude på optagelser. Altså, det er sådan hjernedødt. Men lad os lige prøve at snakke om reolen, fordi reolen, det er virkelig, virkelig nice. Okay, det er lige gået op for mig, at jeg sidder herinde i min faktisk helt rene bil. Og jeg har parkeret min sorte Mercedes ude i en mark. Jeg har lige haft den i vaskehallen. Så. Nice, Anders. Nice, dude. Men prøv at høre, det vi skal snakke om nu, det er reolen. Fordi reolen er en work system reol. Har jeg lige husket nu. Men den her reol er jeg skide glad for. Jeg ved godt, det lyder helt sindssygt glad for en reol. Men altså, når man sådan lige fordyber sig en lille smule i det, og ser det her med, at lamperne ligger bare på én reol, sammen med EasyRigget. Jeg har altid min kabeltrummel med. Jeg ved godt, det lyder helt sygt, men kabeltrummel er guddommelig. Jeg har min microports med. Jeg har min XLR-kabler og adapter til XLR-kabler med her. Heroppe har jeg en lille lys fra Neura. Så her, der har jeg mit bord. Der sætter man lige et par skruer i håndtaget på vognen, og så har du faktisk lige et bord med. Lige meget hvor du er. Vi stiller bordet til side, så her nede, der har jeg bordstativer til når jeg er ude og lave podcast. Så har jeg gravity stands, som dem har jeg 4 stykker af. Det er sådan nogle gulvstativer. Så har jeg altid to. Jeg har to af sådan nogle billige
man fotolysstativer. Dem har jeg altid to af liggende i bilen, fordi nogle gange så kan man lige bruge den til et lille lys. Jeg vil aldrig sætte min store lys på dem her. De er simpelthen for billige. Og så har jeg en af to C-stands. En Avenger C-stand, det er den lille jeg har. Jeg har også en kæmpe stor en. Den bor også oftest i bilen. Og så er der en boomarm her. En med en fotoboomarm til en boommikrofon eller et lys. Åh, min knæ! Ah. Og ja, så herovre, som du kan se herovre, så står mit arbejdsstativ. Det er sådan et Manfrotto 446B med et Nitro Fluid Head ovenpå. Jamen, se nu hvor det går! For helvede, mand! Den aftale, jeg har lavet med, med leasingfirmaet, eller Mercedes, det er, at jeg skal have bilen i 4 år. Jeg har lige omkring 80.000 km. Jeg har 80.000 km, som jeg må køre i bilen. Og de er ligesom spredt ud over 4 år, så 20.000 km per år. Det passer sådan nogenlunde med det kørselsmønster, jeg har haft tidligere. Og hvis man gerne vil have flere kilometer, ja, så kan man jo købe flere kilometer. Det koster selvfølgelig nogle basører, men... sådan er det jo. Det er jo name of the game. Men ja, for fanden, mand. Det er varmvognen. Jeg er pisse hammerende glad, hvis du ikke allerede har gennemskuddet det herover at købe den her. Øj, der lugter virkelig af lort herude på landet. Øj, der stinker af komøg. Puha. Så det var varmvognen. Hvis du har nogle spørgsmål til købet af den her varmvogn her, så skriv dem endelig ned i kommentarfeltet. Og så synes jeg faktisk også, at vi skal have navngivet varmvognen, ikke? Altså, for at være helt ærlig, den skal have et navn, og det er jer, der skal være med til at finde ud af, hvad den skal hedde. Så skriv dit forslag ned i kommentarfeltet, og så laver vi en afstemning her på YouTube i løbet af de næste par uger, og så finder vi ud af, hvad varmvognen skal hedde. Ja, tit når folk gør sådan noget her, så får de også et rigtig dumt navn. Men hey, life is life. Vi kører med det, som I vælger. Så tak fordi I sidder med, og have en juicy day, dude! I was a terror since the public school era. Bathroom passes, cutting classes, squeezing asses. Smoking blunts was a daily routine since 13. A chubby nigga on the